Hej alle sammen. Det er så mig, der prøver at lave en rigtig god video, men måske bliver den ikke så god. Som I kan se, så har jeg lavet noget, jeg kalder rutsjebane på trappen. Og hvis vi går lidt længere ned, skal jeg sgu lige se af for helvede. Det skal jeg sgu da ondt. Så kan I måske se, eller ja, nu kan vi se det, at der er en masse puder og tæpper. Jeg har lukket min kat ind derinde, døren, og min morfar og storesøster er her derinde at spise. Altså i køkkenet. Ikke sådan noget hemmelig restaurant. Nå, men jeg vil vise jer, hvordan det ser ud, når man rusher ned af den her rutsjebane. Så nu skal I sgu bare lige se, ikke? Hvordan fuck er det, man gør det her, ikke? Sætter jeg mig ned på den. Så ser jeg her. Så rusher vi om 3, 2, 1, nu. Det var alt for i aften. Tak for i dag.